Er det godt? Det er perfekt. Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen til min kanal. Jeg ved ikke, om jeg sidder sådan et mærkeligt sted lige nu, men jeg føler ret meget for det, så derfor så bliver vi lige siddende. Jeg har for første gang i den her karantænetid tøj på, eller sådan, altså... Jeg lever i min morgenkåbe i den her tid i hvert fald. Så nu er jeg sådan lidt halvnormalt tøj på i hvert fald, lige på overkroppen. Lige nu ser jeg sådan lidt mærkeligt, fordi jeg har pinke, skrådstræk, røde, skrådstræk. Jeg ved ikke helt, hvad det egentlig blev til farve. Men det er altså fordi i dag, der skal vi lave et full face of Essence makeup. Hvis I ikke kender Essence i forvejen, så er det altså et mega affordable mærke, der du kan købe i både Føtex og i Bilka. Jeg ved ikke helt, hvor man ellers kan købe det hen, men jeg tror, at det er sådan selling groups butikker der. Men jeg ved i hvert fald, at man kan købe det i Føtex og i Bilka. Det er mega billigt, jeg tror, at sådan alt er i hvert fald under 50 kroner alle sammen. Og meget det overrasker ret meget til min bryn i dag, som også er fra Essence af. Det er den ene der, deres Long Lasting Eye Pencil. Life in Pink hedder den. Og så har jeg også brugt den her, der hedder Essence Electric Vibes Liner. Lige her. Den har jeg altså brugt til min bryn. Det er mega lang tid, siden jeg lagt op, så jeg var sådan lidt ude af sådan rytme, kunne jeg godt lidt fornemme, da det var sådan sad og lagde min bryn. Hvis jeg lader se min seneste video, så hop lige heroppe i infokassen og tjek den ud. Det vil betyde så meget for mig, hvis det var, I gad at gå ind og give den et like. I vil selvfølgelig også kunne give den her video et like. Det vil også betyde mega meget for mig. Subscribe selvfølgelig også, hvis I ikke gør det i forvejen. Nu er det vist i gang med videoen, så den her video ikke bliver evigheder lang. Så yes, right now. Inden jeg starter den her video 100%, så skal jeg selvfølgelig også bare lige sige, at nogle af de her ting, de er modtaget i PR fra Essence af, så mange tak til Essence. Så det vil sige, at mange af de her ting, de er altså modtaget i PR. Der er lige nogle ting, som jeg selv har købt, fordi jeg lige manglede dem i den her video, så jeg har lige været i Føtex og købt dem. Mega nice. Det vil sige, at priser i forhold til sådan de forskellige ting, kan jeg ikke 100% forklare og sige sådan, hvad er desværre. Sorry, bad YouTuber over here, thank you. Jeg har i hvert fald tre primers fra dem, som den ene, det er deres Essence All About Matte. Har de deres Prime Plus Studio Mattifying Plus Pore Minimizing with Black Clay. Den her tror jeg, jeg bruger. De her, de er alle sammen sådan blurring. Det her, det er deres You Better Work Gym Proof Primer, som er sådan sweat proof og SPF 20 og Instant Blur Effect har den. Her. Den har jeg faktisk prøvet før. Den her har jeg faktisk brugt i min makeup-rutine før, og den er altså mega god. Men jeg tænker, at den her ligger lige ved siden, fordi den har jeg prøvet før, så det ikke er mega sådan sjovt, hvis jeg ikke har prøvet noget nyt. Alt det her, det bliver for resten næsten en first impression. Mange af de her ting har jeg ikke brugt, mange af de her ting har jeg brugt. Jeg går ind med den her i T-zonen og i resten af mit ansigt. Let's try it! Ej, den er grå. Prøv at overveje det. Den er sådan grå i det. Fuck, hvor nice. Jeg har altså lidt spejl her. Prøv at lige starte her i panden en gang. Blurring ved jeg ikke helt om jeg kan se, om den er lige nu. Tag den på resten af ansigtet, og så må vi se på det der. Jeg ved ikke helt om I... Kan I se det her? Det er sådan vildt mærkeligt. Jeg skulle slet ikke have taget så meget produkt her på, jo, fordi virkelig lidt er til meget. This is a bit nasty, but... Okay. Den er sådan sticky i det, faktisk. Blurring ved jeg ikke 100% om den er. Det vil jeg ikke sige, at den er. Der er i hvert fald flere primers, som laver det her sådan blurring-effekt meget bedre. Blurring tror jeg i hvert fald ikke, den er. Det er sgu lidt mærkelig konsistensen, synes jeg. Pore minimizing er den heller ikke. Det er ligesom sådan det, den siger, den er. Jeg følte egentlig bare, at jeg tog en creme på ansigtet, og så var det det. Jeg kan ikke rigtig se noget sådan den store, mega kæmpe forskel. Nu til en foundation, som jeg heller ikke har prøvet, og jeg ved faktisk heller ikke 100% om det er min rigtige farve, den her. Så nu må vi se, hvad der sker. Det her, det er deres hashtag InstaPerfect Liquid Makeup Strong Matte Effect Waterproof Buildable Coverage. Der står her, Liquid Lightweight Makeup with Strong Matte Effect for a Perfect Skin Tone, Long Lasting and Waterproof. Mixable with other colors, shake before use. Godt, så gør vi lige det her. Jeg snakkede lidt med en veninde om det i går. Sådan Essence er lidt det nye Elf, som der engang var, da jeg var ung, kan jeg sige det. Den er meget watery. Prøv at se. Hello. Farvematch har jeg ingen idé om lige nu, men det må jeg lige se på. Oh, no. Hallo, hvor er min... hvor... Der. Ej, nu rører den ned, sådan ned i næsen. Okay, er vi klar? Jeg bruger egentlig bare min beautyblender som altid. Essence laver vist børster, er jeg ret sikker på. Okay, white. Mig i et lille mood. Okay, vi blander den også lige lidt ned ad nakken her, tænker jeg. Okay. Ja, så det. Jeg er ikke så tilfreds med den indtil videre, vil jeg gerne lige sige. Og det er heller ikke den rigtige farve, som jeg også kan se. Kan I sådan se, hvor tør? Jeg ved, også fordi jeg ved, min hud er altså ikke tør. Jeg har lige lagt sådan en god maske. Yndlingsfoundation bliver det nok ikke. Det er heller ikke min farve. Men... jeg ved ikke, den er sådan... jeg synes bare, den er sådan lidt mærkelig i det. Og sådan, jeg ved ikke engang, om den concealer, som jeg har, er i samme farve. Det må vi se på. Det her ser altså ikke særlig godt ud. I promise you, sis. Foundations ligger normalt ikke sådan her på mig. Altså, jeg har så mange andre foundations, som ligger meget flottere. Men den her, den er sådan lidt...
Kommer lige helt tæt på hende, det bliver meget real. Men sådan omkring min næse her, som I nok kan se, så er den meget sådan tør i det. Og jeg ved ikke, om det var min hud, men jeg synes egentlig heller ikke, den ligger så mega flot, hvis jeg lige skal være sådan lidt ærlig. Jeg synes, den ligger så meget i en fine linjer, og den... Jeg kan bare ikke lide den. Det er godt. Nå, men den skal jo ligesom på. Ej. Se lige, hvad fanden jeg lige kom til at gøre der. Ej, hvad laver jeg? Hvad sker der? Det her går ikke så godt indtil videre. Forhåbentlig er det ikke lige den foundation, som jeg vil anbefale. Strong matte. Ja, det kan jeg da i hvert fald godt fornemme. Den er meget matte i det. Og sådan, jeg er begyndt ret godt at kunne lide det der sådan lidt. Ikke lumious, men det må stadig godt være sådan lidt hydrating i forhold til sådan ens hud. Lige jeg ligner en f***ing tør kiks lige nu jo. Det skal nok blive spændende med resten. Vi går lige hurtigt videre til Essence Camouflage Plus Healthy Glow Concealer. Det lyder lidt lækkert i forhold til, hvor tørt mit ansigt er lige nu. Så det har jeg lidt brug for. Waterproof and Vitamin Complex. Det lyder også lidt nice, gør det ikke det? Den er sådan gul i det, kan jeg sige. Den er meget gul, den her. Jeg tror, den er mørkere end foundation, den her næsten. Og den her Wand, hvad fanden siger man? Wand, man siger. Jeg ved ikke engang, hvad det hedder på dansk. En Wand, den der, der sidder lige der. Kan jeg sådan gå ud af sådan billedet? Der. Se, hvor mærkelig den her den er. Den er sådan irriterende at have under ens øjne. Jeg synes, den gør sådan lidt halvondt. Let's try this one. Let's see. Coverage-wise er den rigtig flot, synes jeg. Der synes jeg faktisk, den klarer det ret godt, også i forhold til sådan oplysning under øjnene, synes jeg også, den gør det ret godt. Den er ret nem at blende. Den er ret... Ej, jeg synes faktisk, at den er ret flot. Jeg kommer lige så til at tage lidt mere på den ene side, eller så ser det sådan lidt mærkeligt ud. Den er flot. Den gav sådan... Den gav lidt tilbage det der liv i ansigtet, synes jeg, som jeg ikke havde med den der foundation. Jeg var bare tør og sådan lidt halvkedelig at kigge på. Jeg er glad for, at jeg ikke tog den her primer på imens, eller så havde min hud der været helt flaky. Og den derfor, jeg har ikke engang talt til 10, og den der foundation, den har allerede sat sig i min fine lille op i min pande. Og det gør nogle foundations, men ikke så voldsomt her efter så kort tid. Altså, det går jo lige noget tid, hvis jeg ikke har fået det sat hurtigt nok. Den her, den var sådan her... til lige at hoppe ind i mine fine linjer. Der kan jeg lige så bare sige foundation. No, please, Essence. Den her concealer vil jeg faktisk godt lige give lidt credit. Og jeg tror, at kun den koster sådan noget 20-25 kroner eller sådan noget. Det er altså rigtig billigt for en sådan god, affordable concealer. Den her, den hjælper i hvert fald lige på sådan ansigt og på ens udseende og på the coverage, hvilket at foundation ikke lige helt gjorde. Essence Camouflage Plus Healthy Glow Concealer kan jeg faktisk helt vildt godt anbefale. Den er nice at kigge på, den her, synes jeg. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Nu er det sæt ansigt-tid, og jeg kommer til at sætte mit ansigt med Essence All About Matte Fixing Compact Powder, som jeg faktisk har været rigtig glad for, som jeg også har brugt selv, det kan jeg også godt fornemme her. Jeg har den altid med, hvis det er lige on the go. Den er rigtig god til sådan at mattify mit ansigt, hvis der jeg har en masse olie, eller hvis jeg har svedt en masse. Den her kommer jeg bare til at sætte min T-zone med. Den sådan bliver oplyst, fordi det kan jeg jo godt lide. Og sætter også lige hele min næse her. Jeg synes, det er så lang tid siden, at jeg har lavet en makeup video, så det er sådan helt mærkeligt at sidde. Nu lavede den der makeup terapi, hvis I selvfølgelig heller ikke har set den, så hopper også lige op i infokastet, den vil være linket der. Den blender bare hurtigt ud med den anden ender beauty blenderen, og så får jeg sat det hurtigt med pudren. Nu er T-zonen sat, og så går vi lige videre til den næste ting. Hello. Men så går jeg ind i Essence Mattifying Compact Powder, som jeg købte i går, fordi det var ikke en, jeg lige havde. Og den kostede, hvor meget kostede den, sådan noget 20 kroner, tror jeg. Den her får jeg bare lige sat i resten af mit ansigt. Lige nu er jeg meget, meget, meget hvid. Synes ikke lige virkelig. Altså sådan, i virkeligheden, der er jeg stadig lysere end mig selv. Næste step. And this. Nu skal jeg bare mit ansigt op, og det gør jeg med Essence Sun Club Matte Bronzing Powder, som jeg også har brugt før, og som jeg faktisk er rigtig glad for. Jeg bruger ret tit den her, hvis jeg fx har lagt min Hoola Bronzer, og så bruger jeg den her til sådan lige at blende enderne ud med, for at ligesom få den der helt vildt flotte sådan fade op af. Den er jeg egentlig ret glad for. Den kan jeg også godt 100% anbefale, og den er kæmpe jo sådan på overvejt. Der er virkelig meget produkt. Og så dufter den af kokosnød, hvilket ikke lige er min yndlingsting, men det ser jeg bort fra, fordi at jeg er ikke så glad for kokos. Den er meget varm i det, så den skal vi lige... Og den er god buildable, så den er ikke mega pigmenteret, så det er en, du godt kan, du ved, tage dig sådan tid til at bygge op. Jeg får bare lige lagt den sådan lidt meget sådan svagt, og så går jeg ind med en større børste lige om lidt. Det her, det jo er også en bronzer, det skal jeg lige forklare. Det er ikke en contour thing. Det skal selvfølgelig også bare lige sige, som alt det hedder, hvis lyset det sådan har skiftet lidt i den her video, så er det altså fordi, jeg filmer med naturligt lys. Jeg prøver så vidt som muligt at holde lyset sådan ude, så jeg har sådan en kæmpe skærm stående bagved, som gør, at lyset direkte sollyset kommer direkte ind. Men jeg tager bare lige en stor børste og lige får kørt over her med den samme bronzer selvfølgelig, for lige at sådan skabe lidt mere wildness, fordi der skal ikke ske mega meget i sådan ansigtet i dag, synes jeg. Hvis I leder efter en affordable bronzer, så kan jeg 100%
anbefale den her. Den er så flot, synes jeg i hvert fald. Og jeg har brugt den masser af gange selv. Ikke for eksempel gider at gå ud og købe en hula bronzer til. Jeg ved ikke, hvad den koster, 300-400 kroner eller sådan noget der. Så den her, helt vildt god der. All About Matte Fixing Compact Powder her. Så tager jeg bare en masse på en lille sådan sponge her. Og så lægger jeg den ellers bare under her, som jeg altid plejer at gøre, for at få den der skarpe kant. Så ser vi sådan her ud. Der vi hoppe ind med nu, det er igen bronzeren her, og vi skal forresten videre til øjnene, så jeg tænker, om I vil sådan lidt der er på, vise lidt der er på. Kan jeg sådan sidde sådan her, så kan I følge godt med. Hvorfor sidder jeg som om, at der er et spejl i den her? Jeg har lige siddet sådan her og troede, der var et spejl i, men det er der ikke, så det er fedt. Jeg går ind og varmer min crease op med den her bronzer. Vi skal ikke lave det vildeste make-up look i dag, men det, som jeg godt nogle gange kan lide at gøre, det er bare at tage den samme bronzer, som man har så kørt rundt i ansigtet, og lige køre ind i øjenlåget, for lige at varme det lidt op, så der sker noget, så man ikke bare har sådan et helt fedt øjenlåg, og så passer farven i bronzeren altså også til resten af ens ansigt. I kan se her, det er bare så, der sker noget mere. Skal vi lidt ud igen her nu? Eller skal vi? Nej, fordi vi skal jo til øjnene, så jeg kommer lige tilbage igen. Jeg vil faktisk ikke lave så meget med øjnene, men jeg vil bare lægge en sådan lille liner, hvis jeg selvfølgelig er imod til det. Det er min yndlingsliners stemme her, som har sådan en tip her. Jeg kan meget bedre lide de der tush liners. Det er meget, meget gladere for. Men det er altså Essence Liquid Ink Eyeliner Waterproof, og den er waterproof, den her. Jeg har også en anden her, som de faktisk også har, som jeg er ret glad for. Where are you? Eyeliner? Right over there, okay. Det er den her, som er deres super last eyeliner, Deep Black 18 Hours. Som jeg også har været ret glad for, den har bare en virkelig mærkelig sådan tip, som jeg kun bruger, hvis jeg fx skal have lashes på. Og det bare skal være sådan en lille bitte streg, så jeg kan rigtig godt lide at bruge den her. Vi rykker også lige igen. Den her lille sådan tip her, men til sådan noget liners er den ikke voldsomt sådan god. Nu forsøger vi at lave en liner, og så må vi se, om det er lang tid, som jeg har lavet liner. Den her er i hvert fald sort. Det kan vi ikke tage fra den. Det er den i hvert fald, så man skal virkelig sådan lige passe på, om hvor meget produkt man har, man ligesom har på selve børsten. Ej, den blev da sådan okay. Nu skal vi bare lige hurtigt have filled it in with the black one. Den blev sådan okay. Altså, jeg har lavet bedre liners, vil jeg gerne lige sige her. Den er sådan gået lidt for meget, som den her vej, hvor jeg godt vil have den lidt mere sådan opad, måske næste gang. Men hey, jeg har ikke lavet liner i forever. Ej, så skal jeg også tage at lave det andet øje. Det havde jeg jo glemt alt om. Og vi ses lige, når jeg lavede det andet øje, tænker jeg. Oh my fucking god. Bum. At de skulle lave den her, den tog lidt længere tid end den anden, vil jeg gerne lige sige. Men det er altså også mit dårlige øje, vil jeg også gerne lige sige en gang. Jeg tror, problemet med den her liner, den her blå en her. Jeg tror faktisk, at den er udgået fra sådan ting. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er vist nok. Det eneste problem, jeg har med den, det er... ej, nu klør det min næse. Problemet med den her liner er, at den er sådan, den tørrer rigtig hurtigt, det er rigtig godt, men den kan også godt blive hurtigt for tør, så man skal heller ikke lægge for mange lag ovenpå den. Jeg har det sådan lidt, jeg kan sådan mærke, at jeg har den på nu, hvilket jeg ikke synes er behageligt på mine øjne, at jeg skal kunne mærke, at jeg har en liner, der er kæmpe lige nu. Men også synes jeg, at den var rigtig nem at altså sådan påføre i forhold til sådan, den er ultra sort den her, så den, det der med sådan at gå over den flere gange, som jeg er kommet til den her gang. Den skulle have været nok lidt længere oppe, men sådan er det bare lige nu, okay? Min liner er, som den er, og det må være sådan her. Og det er de her Melted Chrome Eyeshadows. Jeg kommer til at vise alle tre, eller jeg vil godt lige vise jer sådan the magic in these. For de her, de er sindssyge. Prøv at overveje, jeg har lige swatchet den her. Det her, det er 02 Ironic. Kan I se, hvor flot den her den er? Altså sådan, og den koster måske kun sådan noget 16 kroner eller sådan noget. 15 kroner, jeg har ingen idé. Jeg swatcher lige dem alle sammen for jer. Det her, det er 01 Think About You. Kan I se det her? Det er altså et swatch fra min hånd af. Det her er sindssygt. Gå ud og køb dem her med det samme. De er så sindssyge, og de er så flotte på øjnene også. I dag kommer jeg altså ikke til at tage dem på øjnene, men jeg kommer kun lige til at tage dem i inderkornet. Den blå her har jeg var ikke lige så voldsomt god som de andre, men stadig mega flot. Kan I se? Dem her, de er så flotte, synes jeg. Jeg kommer til at tage den øverste i mit inderkornet her, fordi den er sådan lidt mere lyserød, lilla-ish i det. Og det er det, jeg sådan lige kommer til at gå med i den her vibe. Så kommer lige så at fjerne det hvide her. Okay, nu ser jeg sådan lidt halvtør ud. Okay, jeg går lige ind med Anastasia's Dewy Set, bare lige for at... Men so far synes jeg, at mit ansigt og sådan det hele det ser godt ud. Foundationen til at starte med var lidt sådan rar, men jeg synes, at det ser okay ud nu. Think About You. Ikke think, men think. Tag lige på en lille flad børste her. Bare sådan en her. Så kan jeg lige, vi prøver uden en setting spray, ligesom gør den våd, for at se, hvor vild den her den er. Bare på en børste. Vi er lige ind her igen, tænker jeg.
So pretty. Jeg tror faktisk også lige, at jeg kommer til at tage den her sådan oppe i brynene, faktisk. Ej, det ser sådan lidt nice ud, det her. Over på den anden her. Og der, altså sådan, der behøver slet ikke en setting spray til at gøre den her våd. Den er. Den her, den slår så mange sådan high-end shimmers, 100%. Essence har en masse øjenskygge. De talte bare ikke lige så meget til mig. De var meget neutrale, alle dem, de lige havde oppe i min Føtex. Jeg er ret sikker på, at de har nogle flere på deres hjemmeside. Essence har altså også lavet nogle virkelig nice løse glitre her, som jeg kommer til at lige at tage mit indercorner oven på den her eyeshadow, som jeg lige har lagt. Jeg tror, jeg kommer til at gå ind med den her, som hedder 05 Chameleon. I kan se, at jeg allerede har været ret glad for den her, de har, som er deres Stars. Jeg går ikke ind med den her Chameleon, men jeg går ind med deres 07 Hollow White Out, som er en helt fin løs glimmer, og den kommer jeg til at tage indercorner. Eller gør det? Nej, ved du hvad? Vi går sgu ind. Oh my god, hvor jeg bare ubeslutsom. Nu går jeg med den der Chameleon der. Binder lige en lille brush her. Essence har altså også en glitter glue, men jeg kommer lige til at bruge min egen NYX glitter glue, fordi det er bare den, som jeg selv er gladest for. Er der også sorte i det her, eller hvad? Fordi det der er ikke særlig kønt, synes jeg. Kan I fornemme det? Nice ser det der ud. Det kan vi da ikke tage fra det, men sådan sort må da godt lide, ikke? Eller så, det ser faktisk lidt nice ud med sådan liner og sådan lidt forskelligt. Der måske også er lidt sort glitter i. Den her glitter, den er faktisk ret flot. Jeg har jo sådan brugt den før, men jeg har haft den i lang tid alligevel. Nice ser det der ud. Det kan vi da ikke sådan lige tage fra det hele, vel? Jeg kommer også lige til at tage noget glitter i min øjenbryn selvfølgelig. Så jeg ligesom får den der sammenhængende effekt. Det er også fordi, den her glitter, det er sådan en god størrelse glimmer, synes jeg faktisk. Den er ikke for, du ved, chunky, og den er heller ikke for fin. Nogle gange kan jeg heller ikke lige så for fine glimre, fordi det kan også hurtigt blive for sådan klattet, eller derfor så er den her en perfekt størrelse, hvor man stadig godt kan se glimret langt væk fra, hvilket jo er et stort plus i alle glitre, at det glitrer så meget, man kan se det fra The Universe. Det ser sådan nice ud, gør det ikke det? Ikke på kinderne, fordi det kan også hurtigt blive for sådan cheerleader-agtigt, det har jeg fundet af. Fordi det har jeg virkelig gjort mig lidt for meget af, så glitter på mine kinder. Men jeg tænker, om det ikke kunne være lidt nice måske at tage på sådan enden af den her liner her, når den alligevel er sådan lidt fucked up i det. Ej, okay, nice ser det da lige ud her engang, hva? Så kan vi også lige redde noget af den her liner herover med noget glimmer. Hold glimmer, ikke også? Det kan bare redde. Altså hele ens dag. Hvis du har en dårlig dag, tag noget glimmer i dit ansigt, ven, så skal det nok blive godt. Okay, vi er sådan i sådan et glitter mood i dag, kan jeg godt fornemme. Ej, der sidder et glitterstykke i mit øje. Jeg har et glitterstykke siddende i mit øje. Oh my god, det kan jeg bare ikke lige overskue lige nu. Okay, jeg må sådan græde det ud på et tidspunkt. Okay, det næste jeg hopper ind. Ej, den sidder der kraftedt med inden stadigvæk. Jeg kan bare ikke se den. Fedt, den er sikkert gemt sig bag min hjerne eller sådan noget der. Ej, den sidder. Jeg kan seriøst mærke den. Next, thank you, next. Where are you, mascaras? Jeg går ind med Lashes of the Day Super Volume Mascara by Essence. Og sådan Essence mascara er faktisk helt vildt gode. Jeg har prøvet en masse af dem. De er faktisk helt okay, især til prisen. Så igen, hvis I mangler en god mascara. Men jeg kommer selvfølgelig til at tage nogle vipper på. Essence har faktisk lavet nogle vipper, men they were not Essence. Så vi går ind med Monroe fra Dove. Fordi Dove's vipper er really, really, really good. Jeg vil godt lige give sådan et lille shoutout, som jeg gør i næsten hver eneste af mine makeup videoer, når jeg sådan bruger den her. Og det er et lille shoutout til Noelle Beauty's Lash Glue. Jeg elsker Noelle på hele jorden, og jeg siger det hver gang, men jeg elsker den virkelig alt over. Eller over hele jorden, så hvis I mangler en virkelig god vippelim, som koster, jeg tror den koster 80 kroner eller sådan noget der, så 100% til den her. Den her er blevet min yndlings vippelim, og jeg bruger den hver eneste gang. Den tørrer helt vildt hurtigt, og jeg mangler en ny en, men jeg ved, der er en, der er på vej, så det er jo kun godt. Og jeg vælger egentlig også at tage nogle lidt mere sådan naturlige vipper på, de er i hvert fald naturlige for mig, de her. Jeg kan godt have, at lineren og glitteren, den sådan skal tage lidt for sig selv, så derfor skal vippen ikke gå hen og sådan overdøve det hele. Så mig og vipper, vi går bare godt hånd i hånd. Jeg kan simpelthen ikke lave et look uden vipper. Det er bare sådan, man har haft vipper på, så du ved, ens øjne skal sådan lige vende sig til, at der er noget tungt. Jeg har også lige bukket et andet øje og få sat en vipper på, og så kan vi lige ses efter der. Så godt det her. Jeg er så tilfreds so far. Thank you, God Essence, for this look. Okay, så det næste, jeg hopper ind med. Essence Go For The Glow Highlighter Palette. Men jeg tror vist nok også, de har nogle neutrale highlighter selvfølgelig. Men jeg hopper nok ind med den lille lyserøde her. Jeg er jo det, man kalder for en highlighter-fanatiker. Så jeg går meget op i mine highlights, og jeg går meget op i, at de skal være så blinding som muligt. Så nu må vi se, hvordan den her den klarer sig. Kan I fornemme den? Jeg kan i hvert fald godt se den. Den er ikke sådan, pwah. Den er mere sådan, jeg kan godt se dig, men alligevel er du der ikke helt. Agtig. Den er flot, it's cute, but it's not like everything. I kan sådan se, den er der meget sådan subtle. Altså, den er ikke det bedste, jeg nogensinde har prøvet. Den er der,
Den findes, jeg kan se den, men andet af den sgu ikke lige helt. Den er hyggelig, det er en hyggelig highlighter, kan man sige det. Den er ikke blinding, sådan wow, men den er der. Så nu skal vi faktisk bare tage det aller sidste step, som bliver... Og jeg gør egentlig bare med en nudish lip liner her, som er deres soft contouring lip liner, som jeg faktisk har brugt før og har været sådan ret glad for. Kunne det være sådan lidt badass at have sådan en rød læbe på, måske? Kunne det være sådan lidt queen-agtig? Ej, vi kører bare med en god glossy-ish. Jeg har købt en op i Føtex i går, som jeg faktisk godt lige vil prøve at se, hvordan den så ud. Nu skal jeg bare lige finde den en gang. Så du var ikke lige der, hvor at jeg ledte. Jeg købte en god nudish læbe i går. Sådan en stille og rolig pink-tonet læbe, som jeg lige kommer til at tage på her. Okay, den er meget vandet. Den var sådan meget sådan, jeg havde forventet, den var lidt tør i det, hvilket jeg godt kan lide i sådan noget her. Den er i hvert fald sådan naturlig, ikke også? Den er fin. Den er meget vandet, den her. Det er ikke en, der måske lige... Om jeg er tilfreds med det, det ved jeg ikke. Den er flot. Det er overhovedet ikke det. Man forventer, at den er lidt tør i det, hvilket man helst gerne vil have. De har sådan nogle, der hedder Essence Hollow Wow Dewy Lip Shine. Der er sådan noget pink, grøn shift i, som jeg kommer til at tage på her, for der skulle ske et eller andet på læberne også. Jeg håber ikke, den er mega grøn, men jeg håber sådan... Okay, der sker intet. Jeg kan så bare tage en anden gloss på. Den her, den hjælper jo slet ikke overhovedet. Den her måske hjælper. Let's try it. Den hjælper heller ikke. Det her, det var deres, også deres Hollow Wow ting. Dem er... Nej, det, jeg troede faktisk, de ser rigtig flotte ud i sådan det her, men ellers ikke, nej. Jeg går ind med den her Shine Wet Look Lip Gloss, som minder ret meget om... Okay. Den er flot. Det er en god lip combo, jeg lige har fundet ud af her. Den er god naturlig, den her lip combo. Dejlig at kigge på, kan man ikke sige det. Tag highlighterpaletten her igen, og lige tage min finger lige der oven på den her gloss. Bare så der er sådan lidt mere sammenhæng i det hele. Ej, det her, det kan vi godt lide. Så er det ellers bare at sætte det hele her. Okay, så det var alt for den her video. Jeg håber virkelig, at I nød at se med. Jeg håber også, at I nød at følge med i det her full face. Jeg tror, det er lang tid, siden jeg har lavet sådan et full face of sådan et eller andet brand. Jeg har faktisk også lavet sådan et full face of et brand. Hvis I gerne vil se mere af de her full face of et eller andet brand her, så må I selvfølgelig meget gerne give det her video et like og skrive ned i kommentaren, hvilke brand jeg måske skulle tjekke ud næste gang. Jeg tænker lige, at vi tager sådan en overordnet evaluering af Essence. Mega tilfreds. Igen, det er mega billigt, first of all. Mange af deres produkter er rigtig gode. Der er selvfølgelig også nogle, der var lidt fails. Jeg var ikke så glad for foundation, læbestiften. Hvad var jeg ellers ikke lige helt tilfreds med? Og så selvfølgelig heller ikke de der Hollow Wow her, var jeg heller ikke mega glad for. Resten synes jeg egentlig klarede det helt vildt godt. Highlighteren kunne godt have været lidt mere sådan popping. Men sådan er det jo, der er jo nogen, der sådan foretrækker en lidt mere naturlig highlighter, hvis man kan sige det på den måde. Hvilket jeg ikke gør så tit. Overordnet synes jeg faktisk, at Essence er et helt vildt godt mærke. Det er billigt. Alle kan sådan købe det. Det er meget affordable for alle mennesker. Til pris er det også virkelig god sådan kval, mange af tingene, som jeg også sagde lige før. Hvis jeg har lyst til at købe noget af det her, så har vi Føtex og Bilkat. Det er altså ikke særlig dyrt noget af det her, som jeg også har sagt. Det er altså under 50 kroner, ret alt sammen er jeg ret sikker på. Du kan få ønskebilletter til 30 kroner eller 35 kroner, tror jeg vist nok. Men jeg håber, at I nød at se med på den her video. Jeg håber også, at I vil blive ved med at følge med, så husk også at subscribe og husk også at like den her video. Nu tror jeg, at jeg vil hoppe ud i solen. Det er helt vildt godt vejr de her tider. Jeg tror, at jeg vil sidde ude i min gård, fordi der ikke var så mange mennesker lige nu. Og ja, man skal selvfølgelig også sidde med afstand. Jeg bare kan sige tak fordi I gad os med på den her video. Hvis I gør det i forvejen, så husk at like og abonnere og kommentere. Og så må I have det rigtig godt derude. Husk også at følge min Instagram. Wow. Vi ses. Hej hej.